om retvinklede trekanter over kosinus og sådan noget, er det vigtigt at vide, hvor kommer kosinus-tallene egentlig fra. Derfor har jeg lige tegnet en enhedscirkel, og det er den cirkel, vi har her, på et koordinatsystem, hvor vi har y-aksen og x-aksen og punktet 0,0 her, og cirklen har så en radius på 1,1. Det er bare gjort meget større, så man ikke ser så meget mere af den. I den her enhedscirkel, der har jeg tegnet en trekant, hvor spidsen ligger nede i punktet 0,0, og den rette vinkel, den i trekanten, den går ud af x-aksen. Det vil sige, at den kommer hernede et sted. På den her trekant, der kan man se, at den vil ramme igennem punktet D heroppe. Der hvor den røde trekant slutter. Og hvis man tager det punkt og sætter en højde ind på den lige hernede, så den går vinkelret på, så vil dette punkt blive for selve kosinustallet til vinklen x, som vi har hernede. For at give et lille billede af, hvordan det ser ud, når at trekanten flytter sig og sådan noget, så har jeg prøvet at skitsere det en gang her. Så skal vi huske at holde øje med at kigge efter hypotenusen her, hvor den skærer på cirkelperiferien her. Se om det kan få det til at virke ordentligt. Kommer her. Så kan man se, at den bevæger sig alt efter, hvad for en vinkel x har dernede. Hvis vi for eksempel vil finde et tal til cosinus til x nu her, i den her trekant, vi lige har tegnet her, så går vi ind, finder det punkt her, hvor den skærer, går vi eller lodret ned, sådan så den kommer til at ligge her på aksen, i vandret på x-aksen, og så vil punktet her blive for cosinus tallet til den nye vinkel, vi har lavet her. Godt. Videre derfra. Det vi gerne vil bevise, det var jo cosinus-relationen. For at bevise cosinus-relationen, så har vi et par ting, som vi allerede ved på forhånd. Vi kender cosinus i en retvinklet trekant. Hvordan vi regner med den. Den er, som jeg har skrevet her, cosinus til en vinkel er lige med den højtliggende katete divideret med hypotenusen. Og så kender vi Pythagoras. Pythagoras som a anden plus b anden lige med c anden. Den første katete i anden plus den anden katete i anden lige med hypotenusen i anden. Så har jeg været om at prøve at skitsere lidt på det her. Og slet lidt den her gang. Og det viser sig så, at jeg har lavet en trekant. Og i den trekant, der har jeg lavet en højde, der falder ned på en linje. Og så har jeg delt den op. Det vil sige, at trekant A, B, C, den har så et linjestykke hernede, der hedder A, en linjestykke B og et linjestykke C. Så A hernede, den kommer til at hedde A minus X. Jeg har bare valgt at kalde det her stykke herover for X, altså for B og ind til højden. Når vi så har fundet det her, så kan vi se, at vi har to retvinklede trekanter, fordi vi har nedfældet en højde. Og når vi har gjort det, så vil vi gerne prøve at sætte det ind i Pythagoras læresætning. Begge trekanter, det vil sige så A minus X i anden plus H i anden er lige med B i anden. Jeg har lavet det på forhånd, så det kommer til at stå hernede. Så kan man se, at A minus X i anden plus H i anden lige med B i anden. Det var den grå trekant her, vi har sat Pythagoras ind på. Så gør vi det samme med den hvide trekant, og så får vi H i anden plus X i anden er lige med C i anden. Så har vi brugt Pythagoras på begge de her to små trekanter, der er inde i den her store trekant. Så har jeg isoleret H i begge de her trekanter, det skal jeg vise jer hvorfor her lige om lidt. Men det har jeg simpelthen gjort ved at bare trække den ene katete fra. Så der kommer til at være H i anden, det er den vi har til sidst. Og det bliver H i anden bliver så lige med B i anden minus AX i anden, og over på den anden side bliver H i anden så lige med C i anden minus X i anden. De to ligninger vi har fået her, dem sætter vi simpelthen lige hinanden, fordi vi har H i anden og H i anden, da de er isoleret. Det giver det os ret til. Så får vi den ene side, den herovre, den kommer til at stå her.
og den anden side herover, den kommer til at stå her. Når vi så har gjort det, så isolerer vi B i den her. Og det gør vi simpelthen ved at plus AX, eller A minus X i anden på begge sider. Så der kommer til at stå B i anden er lige med C i anden minus X i anden plus A minus X i anden. Når vi så hæver parentesen i A minus X i anden, så kommer der til at stå følgende. B i anden lige med bla bla bla, C i anden minus X i anden plus A i anden plus X i anden minus 2AX, der var lige kommet plus for meget, inden skal ikke tage af. Så trækker vi så simpelthen X i anden fra på hinanden, udligner med hinanden. Vi har en X i anden minus her, og en X i anden plus her. De forsvinder lidt ud med hinanden. Så kommer den til at se sådan her ud. Og når vi så har B opløftet i anden, eller opløftet i 2, er lige med C i anden plus A anden minus 2AX, så har vi en anden formel heroverfra, som hedder cosinus til den højtliggende kateter divideret med hypotenusen. Den har vi ikke fået brugt endnu, så den skal vi til at bruge nu her. Den skal jeg lige ned. Vi kender fra vinkel B heroppe her, at det var den højtliggende katete. Det vil sige, at det er x-kateten. Den skal divideres med hypotenusen, så får vi cosinus til B. Og det har jeg så skrevet her. Og i den her sætning, der har jeg så isoleret, eller ligning, der har jeg så isoleret x. Det har jeg gjort på den her måde. Og når vi isolerer x, så kommer vi lige pludselig til at opdage, at der står både x her, og der står x heroppe i vores kos, eller hvad det hedder, da vi udraderede for de to ligninger, vi satte lige hinanden med Pythagoras. Og det jeg simpelthen gør, så sætter jeg cosinus til b gange c ind på x's plads i stedet for. Så den kommer til at se sådan her ud. Så b anden lige med c anden plus a, der skal stå i anden, kan jeg se. Den er ikke lige kommet med. Er minus 2a gange cosinus til b. Lige skrive det ind. Gange c. Og det giver så, hvis man lige sætter det op på rigtig rækkefølge og sådan noget, så vi har det, som vi gerne vil have det, så bliver det b lige med a plus c minus 2ac gange cosinus til b. Og det var jo det, som vi ledte efter. Jeg havde dem skrevet op her. Og det er den her. Så skulle det gerne være bevist, og man kan så gøre det samme for de andre, hvis man har lyst til det.